tak skal du have, Morten. Jeg har ikke forberedt sådan at holde nogle taler eller noget, men nu du har budt mig velkommen, så vil jeg også gerne sige tak, fordi jeg måtte komme her til Superbosen. Det er altid dejligt at komme ud i den danske detailhandel og dagligvarerbutikker, hvad enten det nu er Bilka eller Superbosen. I går der handlede jeg ind i Fakta Q til familiens aftensmad. Det er dejligt at komme ud og se så mange mennesker, og rigtig fint, at I har taget den her opfordring op fra Venstres hovedbestyrelse om at bruge den første, eller det vil så sige, det er den anden uge af det nye år, på at vise Venstres ansigt og prøve at få nogle flere til at bakke op omkring Venstre ved et medlemskab. Fordi Venstre er Danmarks største parti. Det er vi i målingerne, det var vi sidste folketingsvalg, og det er vi også på medlemstal. Og det sidste er vigtigt, at vi er et medlemsbåret parti. Og det er jo ikke mindst vigtigt i år, fordi som du også antyder, så skal vi jo have et folketingsvalg. Ingen ved, hvornår det kommer. Måske er der en, der ved det. Jeg ved det ikke. Men det kommer i hvert fald i år. Og så skulle vi gerne bruge nøglerne tilbage. Og det er jo ikke bare for at få nøglerne. Det er jo for at bruge dem til noget. Det går lidt bedre i Danmark. Og det gør det jo blandt andet tak ved, at de reformer, vi besluttede, mens vi havde regeringsmagten. Andre var imod dem, men de står der endnu. Efterlønsreformen og dagpengereformen. Og siden har vi jo så været en aktiv opposition, som har skubbet regeringen til en række udspil, som også har hjulpet regeringen med at skaffe flertal for skattereformer, vækstaftaler og andet. Men vi er jo ikke i mål. Væksten er der ikke endnu. Beskæftigelsen er ikke høj nok. Arbejdsløsheden er for lav. Arbejdsløsheden er for lav. Vi har store problemer med integration. Der er alt for mange med ikke-vestlig baggrund, der er trængt ud af det danske arbejdsmarked. Og derfor er det så ærgerligt, at regeringen ligesom signalerer, at den ikke har mere på sit politiske program. Vi skal videre. Og det er derfor, vi gerne vil genvinde regeringsmagten, for at sikre, at det kan betale sig at arbejde, også for folk med små arbejdsindkomster, at vi får nogle flere danske private arbejdspladser, at vi får endnu mere tryghed i det danske samfund, at vi får en udlændingepolitik, der går på to ben, hvor vi er åbne over for den udenlandske arbejdskraft, vi har brug for, men samtidig siger hårdt fra over for dem, der kommer og vil misbruge vores gæstfrihed. Det er noget af det, Venstre går til valg på, og vi er klar, jeg er klar, jeg kan se, at I er klar. Hun kan sådan set bare godt trykke på knappen. Og i mellemtiden, så skal vi se, om vi kunne få nogle flere til at melde sig ind i Venstre og bakke op til den dag, valget bliver udskrevet. Tak for at komme.